Hej til alle sammen, og velkommen til den her video. I dagens video skal vi faktisk starte med at tegne de her vinter, eller jo, de her forspillere om til vinterbilleder. Der er nok nogen, der vil sige, der er på tidligt, men der er faktisk præcis, nej ikke præcis, men der er faktisk 4 uger til det 1. december, og jeg har 4 billeder heroppe, jeg skal tegne, og så kan jeg jævne dem et billede om ugen, og det er jo 4 gange, så det er 4 op i 4, og det tænkte jeg var en ret god idé, så jeg deler det op på den måde, så jeg kommer en tegne video op om ugen, og det er der jo 4 uger til, så det går ikke giver mening. Så i dag starter vi, og vi starter med at male den lille billede her. Jeg ved godt, jeg tog den til sidste gang, men der starter vi den, fordi det skal være en lidt hurtig video for mig her. Så jeg starter med den mindste i dag. Og det skal være med den her søde tommy med en dreng, der gjorde en snemand, der smiler. Jeg synes, den er ret sød. Så ja, jeg glæder mig til at komme i gang, for jeg elsker at bruge det, som I nok ved. Men jeg har næsten fået nye sluser, der ligger hernede i. Så det ser nok på pænt. Så jeg kommer i gang. Og jeg har det færdige resultat, og jeg synes det er blevet meget godt. Jeg har malet drengens overtøj i sådan june farver, det kan I ikke mærke det. Hun er gul, og så har han fået jakke på og grøn hansekæde og vanter. Hun bukler, det er ikke noget hun gør, og så grå vinterstøtter, det er ikke noget hun gør, men sådan hans overtøj er stunagtigt. Jeg ved godt, det er ikke noget man en dreng har rød jakke og grøn hue på, men jeg synes, det skulle være julefarver, og det er jo mig, der skulle bestemme. Så jeg synes, den er blevet meget sød og fin. Og nu skal den bare op og hænge sammen med de andre. Eller i hvert fald den eneste vinterbindet. Det der kommer flere op. Så jeg skal få den op og hænge. Den hænger op her, som med de andre. Så I mærker ud, at jeg hænger af vinterbindet med de andre efterårsbindet, men det er en start. Og vi gjorde et nyt i næste uge. Jeg ved ikke, hvilken dag, men vi gjorde en ny næste uge, og det er nok på spændende. Måske skal jeg med en sort hængt over til kanten. Og man kan se noget i brun her, men det er fordi, jeg har kæmpet skævt her. Så man kan se noget i brun. Nu skal jeg måske også smide med en. Ja, der skal rette sit på den, kan jeg se. Men den hænger der, og den er fin. Og så må vi se, hvad der ellers kommer til at komme op og hænge af vinterting op i neder.
Yay. Så den kommer op at hænge, og den hænger herover. Måske ikke så tydeligt at se, at hvad I forestiller herfra, men ja, jeg synes den er fin. Og jeg vil sige tak for at I så med over på den her video. Og over på at I gad jer til næste uge, og jeg kommer en ny. Og mange af de her billeder, jeg kommer til at jævne, de kommer nok til at være noget med vinter at gøre. Når sne at gøre, fordi at vinter er jo noget med sne, men kjult. Men hver gang man tænker på vinter, så tænker man på sne. Selvom det er ikke så tit, der kommer sne her i Danmark, desværre, men vinter er jo noget med sne. Og det kan man jo ikke komme udenom, selvom det er ikke så tit, det kommer. Men ja, så mange af de her billeder, jeg kommer til at tegne med vinter, det er både noget med sne at gøre, så på, at I synes, det er okay. Men vi ses på mandag. Jeg ønsker jer rigtig højt i de bedste at finde nogensinde. Husk at være sød med dem, skrive pænt og snak pænt. Og jeg ønsker jer rigtig, rigtig højt i de bedste at finde nogensinde. I gør mig rigtig, rigtig glad hver gang I liker. Abonner til min kanal og skriv en kommentar. Det gør mig helt i mit hjerte, og det får mig til at lave mange flere videoer og bedre videoer til jer. Men det skal jeg selvfølgelig også gøre, fordi I er de sødeste film nogensinde. Og så skal I huske at passe på hinanden. På håndsprint, på mundbind og holde afstand, så de her dumme rundesnør kan gå væk. Det håber vi virkelig meget på, at det snart gør. Og vi håber virkelig meget på, at der kommer sne i år. Fordi det vinter er ikke. Men det kan ikke være vinter uden sne. Og sne kan mig. Hvis der kommer sne, så kommer det i starten foråret eller starten af slutningen af vinteren. Det er andet om december. Men det er så irriterende, men vi rydder fingre. Så ja, men vi ses på mandag. Og husk, jeg elsker højt. Det ser jeg mange gange, det ved jeg. Og så husk at gå ned og abonnere til mig, så jeg snart kan komme op på de 300 følgere. For det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Og ja, jeg synes, at hvis I godt kan lide at se mig tegne og mane, så abonner til mig, for der kommer jo en masse mane- og tegnevideoer i de her uger, eller de her 3 uger. En gang om ugen kommer der en, og det er indtil december, for så kommer der linken op. Det kan I også glæde til, og det glæder jeg mig også til. Men så ses vi, og håber på, at vi har videoer, som er gang i Rx Queen. Vi ses. Hej hej. Ønsker jer i de bedste bølger, man nogensinde kunne få. Hej hej.